I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg vender i mit arbejde med teknikken japanske vendepinde. Når vi bruger den her teknik, så skal vi have nogle markører klar, og det skal altså være nogle, der er åbne. Det kunne for eksempel være sådan en som denne her, eller nogle, som man kan åbne. Det kunne være sådan en som denne her. Men de her markører, der ligesom er faste, som for eksempel den her, dem kan vi altså ikke bruge til den her teknik. Allerførst så viser jeg, hvordan jeg vender, og så viser jeg bagefter, hvordan jeg strikker hen over de her vendinger, for at undgå, at der kommer hul i mit arbejde. Jeg starter her på retsiden, og når jeg så har strikket hen til, hvor jeg gerne vil vende, så vender jeg rundt til vrangsiden, og så skal jeg altså have fat i en af de her markører. Og den sætter jeg på mit garn, som jeg har her, og så vil jeg gerne have, at den sådan bliver heroppe med mit arbejde, så jeg holder lige fast på den. Og nu kan man altså gøre to ting. Vi skal strikke tilbage her, og enten så kan man strikke den første maske her, det er en vrangmaske, så den skal jeg strikke vrang, og jeg holder lige godt fast på min markør hernede, så den bliver heroppe. Sådan der, og så kunne jeg simpelthen bare fortsætte i vrang her, indtil at jeg skulle vende igen. Man kan også gøre noget andet. Strikker lige tilbage. Sådan der. Man kan også bare flytte den første maske, og nogle svæver til det ene, nogle svæver til det andet. Jeg svæver til at bare flytte den første maske, så synes jeg, at det bliver pænest hos mig, men jeg synes, du skal teste lidt af, hvad der bliver pænest hos dig. Jeg har den første maske her, min markør sidder på tråden her under, og så flytter jeg den simpelthen bare ved at gå ind fra højre mod venstre. Sådan der. Tager fat i mit garn, og strikker videre i vrang. Og så strikker jeg hen til, hvor jeg gerne vil vende tilbage til retsiden. Så er jeg henne, hvor jeg gerne vil vende igen. Så jeg vender simpelthen bare rundt her til retsiden af mit arbejde. Og igen så tager jeg fat i en markør, sætter den på mit garn, og holder lige fast på den herinde med mit arbejde. Og her på retsiden, der kan man altså også vælge at strikke sin første maske, eller flytte sin første maske. Og jeg flytter min første maske. På den måde bliver det altså pænest hos mig. Og så strikker jeg simpelthen bare videre her. Nu har jeg vist, hvordan vi vender i vores arbejde, både på retsiden og på vrangsiden, og det var jo fuldstændig det samme, vi gjorde. Så nu vil jeg vise, hvordan vi strikker hen over de her vendinger. Og hvis vi lige kigger her, så er det ret tydeligt at se, hvor vi har vendt. Vi har et stort hul i vores arbejde, her hvor vores markør sidder, og det har jeg altså også herover. Jeg har hullet her, og markøren der. Og hvis vi kigger på de her markører, så har vi jo en lykke siddende i markøren. Og det er altså den, vi skal have fat i, når vi skal til at strikke hen over de her huller her, vi har lavet. Jeg har min forhøjning her, og vil nu strikke ret hen til det her hul, jeg har her i mit arbejde, altså hen til min markør. Så jeg tager fat i mit garn, strikker ret her på retsiden af mit arbejde, og fortsætter helt hen til det her hul, jeg har i mit arbejde. Sådan der. Så skal jeg altså have fat i markøren. Jeg hiver lige op i den sådan her, og så kan vi se, at lykken er her. Og den skal vi altså have sat hen på vores venstre pind. Og hvad vej skal den vende, kunne man jo så godt få lyst til at spørge. Men hvis vi ligesom forestiller os, at det her det er en maske, så skal vi have det højre ben af masken foran på pinden. Fuldstændig ligesom en almindelig maske sidder. Så jeg sætter altså pinden ind. Sådan der, sådan så at det højre ben ligger forrest på pinden. Så tager jeg min markør ud, og så skal denne her maske, vi lige har sat op på pinden, strikkes ret sammen med den næste maske, altså den maske, der lå efter vores hul. Så der går jeg ind i begge masker, og strikker dem ret sammen. Sådan der. Prøv lige at strikke et par masker, så I kan se, hvordan det ser ud. Sådan der. Jeg vender igen, og så skal vi lige se, hvordan man gør fra vrangsiden af. På vrangsiden, der strikker jeg også helt hen til det her hul, jeg har i mit arbejde, altså hen til markøren her. Sådan der. Og så har jeg jo igen den her lykke siddende hernede på min markør, som jeg skal have fat i. Men inden jeg løfter den her op, så skal vi altså lige have vendt den maske, som den skal strikkes sammen med.
Så masken, jeg har herover, altså den, der var efter vores hul, den går jeg ret ind i, sådan der, og sætter den tilbage på min venstre pind. Så er vi altså klar til at løfte lykken her rundt om vores markør op på venstre pind. Så jeg hiver op i den her, sætter den ind på min venstre pind, og så er jeg altså klar til at strikke de 2 masker sammen. De 2 masker, de skal strikkes drejet vrang sammen, og det er jo en lidt irriterende maske både at strikke, men ikke mindst at filme. Så hvis du ikke kender drejet vrang, så skal du altså lige ind og se en video, hvor jeg virkelig har koncentreret mig om at filme det pænt. Men jeg går altså bag om mit garn her, ind i begge masker, sådan der. Garnet med igennem, og strikker dem altså drejet vrang sammen. Strikker lige et par masker, så vi kan prøve at se, hvordan det ser ud på retsiden. Sådan der. Vender rundt, og det ser altså sådan her ud på retsiden af. Så er jeg altså fortsat rundt her, og er næsten hen ved den sidste vendemaske, jeg har siddende tilbage her i mit arbejde. Når jeg strikker hen til den, så strikker jeg hen til en maske før hullet, så jeg strikker altså herhen til. Så jeg strikker lige 2 ret mere, og så har jeg altså en maske på pinden, det store hul her, og lykken siddende på min markør her. Den her maske, den vender jeg lige en gang, det vil altså sige, at jeg går ind i den ret, og tager den hen på min højre pind, sådan der. Så skal jeg have fat i lykken her, og den er altså mega stram, fordi vi ikke har strikket de her masker endnu. Men jeg løfter den op på min venstre pind, sådan der, og tager markøren ud. Og så flytter jeg den her maske, som jeg lige vendte, tilbage til min venstre pind, og så strikker jeg de 2 masker drejet ret sammen. Og drejet ret foregår jo i det bagerste maskeled, så jeg går ind i begge masker, sådan der, og strikker dem drejet ret sammen, sådan der. Fortsætter i ret, og så ser det altså sådan her ud.